Alright, ladies and gents, sådan får du succes med dit liv. Det her det er altså en mindset-video, hvor vi går helt i dybden med det mindset, det kræver for dig, at du kan lykkes med alle de mål, du sætter dig for i dit liv. Og her der taler vi faktisk om, hvorfor det er mange af dine dagligdags bekymringer, som du formentlig har til dagligt lige nu. Det er reelt set en offermentalitet. Og selvom det måske lyder provokerende, når jeg siger det sådan, så kommer du til i slutningen af den her video til at forstå, at mange af de bekymringer reelt set er en offermentalitet. Vigtigst af alt, så kommer du også til at lære, hvordan du dropper offermentaliteten, hvordan du tager komplet ansvar, og så får et mindset, der kan resultere i, at du kan opnå alle de målsætninger, du sætter dig for i dit liv. Hvad end det er økonomisk, relationelt, hvis det er overhovedet et ord, der findes, relationsmæssigt, med din krop om at gøre, med sundhed om at gøre, uanset hvilke mål du sætter dig for, så er dit mindset fundamentet for det hele, og det er det, vi skal tale om i dag. Så hvis du føler dig lidt provokeret, så er det kun godt, fordi det kommer til at lære dig noget af det her. Okay? Så en fundamental viden, vi lige skal på plads, det er, at vi mennesker, vi tager alle sammen beslutninger ud fra vores overbevisninger. Det vil sige, det vi tror på er rigtigt, det er det, vi kommer til at agere ud fra. Eksempelvis, så kan vi tro, at vi godt tør hoppe fra en 10 meter vippe, og derfor hopper vi rent faktisk, fordi det er vores overbevisning. Omvendt kan vi også tro, at vi ikke tør hoppe, og så hopper vi ikke. Det her, det er også årsagen til, at nogle mennesker er blevet exceptionelt rige, fordi de troede på, at det kunne lade sig gøre. Det er også årsagen til, at Elon Musk han har lavet en raket, der kan flyve fra jorden og lande igen. Fordi han troede på, at det kunne lade sig gøre. Så hver gang de her mennesker de fejler, så ser de det som et skridt tættere på, at målet lykkes. Omvendt, når du ikke tror på, at du kan nå mål, når det er din overbevisning, så ser du hver fejl som om, at du er et skridt tættere på lige så godt at kunne give op. Så vores overbevisninger styrer, hvilket liv vi kommer til at leve, fordi de bestemmer, hvor langt vi går. Det, som de fleste glemmer, er, at hver gang vi tager et valg, så gør vi vores overbevisning stærkere. Så det vil sige, at hvis jeg hopper fra vippen, så vil jeg næste gang tro endnu mere på, at jeg er godt til at hoppe. Jeg har forstærket, jeg har forankret den her overbevisning ind i mit sind, så næste gang jeg står på den vippekant, så ved jeg, at jeg er typen, der tør hoppe. Omvendt, hvis jeg ikke hopper, så vil jeg næste gang føle mig endnu mere sikker på, at jeg er typen, som ikke hopper. Jeg er typen, som ikke tør. Så hvert valg, vi tager, gør vores overbevisninger stærkere, og det er exceptionelt vigtigt, at du husker det her. Fordi det har en kæmpe indflydelse på, hvordan dit liv ender med at se ud. Så husk det, hvert valg vi tager forstærker vores overbevisninger. Lad mig prøve at give dig nogle helt konkrete eksempler ud fra det her med at starte en online forretning. Det her det er nogle ting, jeg selv har oplevet. Jeg har selv oplevet at være bange for at blive scammet. Jeg har selv oplevet, at jeg er bange for, at jeg ikke tjener penge hjem, de penge, som jeg investerer i mig selv. Så lad mig prøve at brække dem ned for dig. At sige, at jeg er bange for at blive scammet, det er helt plain og simpelt at misforstå virkeligheden. Fordi du er aldrig 100% garanteret noget som helst her i livet. Du er aldrig garanteret 100%, at der kommer godt vejr på stranden. Og på samme måde er du heller aldrig 100% garanteret, at dit business coach ikke scammer dig. Du er heller ikke 100% garanteret, at den mand eller kone, du gifter dig med, bliver et langt lykkeligt og godt ægteskab indtil I dør. Du kan aldrig være 100% sikker. Så hvis du gerne vil på stranden, så kan du tjekke hver af dem febrilsk. Du kan tjekke den nok så meget, men hver af dem har også taget fejl før. Selve pointen, den er sådan set bare, at du forstår, du er aldrig 100% garanteret noget. Der vil altid være en risiko for, at der ikke er godt vejr, når du tager på stranden. Eller for, at din business coach, han scammer dig. Og det er virkeligheden. Og det er det, vi skal indfinde os med. Fordi altså, du kan aldrig føle 100% sikret, som jeg skriver her. Fordi det fundamentalt ikke kan lade sig gøre. Det eneste, vi sikrer her i livet, det er 1, vi dør en dag, og 2, vi skal betale skat resten af livet. Medmindre vi flytter til Dubai. That's it. Okay? Så nøglen for mig, og det jeg gerne vil kommunikere til dig, det er, at du skal indfinde dig med det her. I virkeligheden, så skal du vælge din coach ud fra 2 ting. 1, hvilke resultater har personen? Og 2, hvad er personens værdier? Er det her en person, jeg kan spejle mig selv i? Er det en person, jeg kunne se mig selv lære noget af? Er det en person, jeg tror på rent faktisk kan hjælpe mig? Har de resultaterne, og kan jeg spejle mig selv i deres værdier? Hvis de her 2 ting, de matcher op med det, du leder efter, så skal du bare tage massiv action. Uanset hvor bange du er, uanset hvor bange du er for at blive scammet. Lad mig prøve at demonstrere for dig, hvorfor det er så fucking vigtigt der. Jeg har faktisk et real life eksempel fra en elev, der hedder Lukas i mit coachingforløb. Hver gang Lukas han får at vide, at han skal gøre et eller andet derude af hans comfort zone, så alle begrænsende overbevisninger, det er sådan, at opererer på den her måde. Hver gang jeg beder ham om at gøre en ting, fordi jeg er hans coach, jeg gerne vil se ham udvikle sig, så gør han det bare. Han skriver til nogle af de største folk i Danmark, connecter og netværker med nogle af de største folk i Danmark. Fordi selvom det er ude for comfort zone, så gør han det bare, fordi jeg har sagt det, og han har tillid til mig som hans coach. Det vil også sige, der hvor andre folk de tøver, tager en uge om at tage en handling, så gør han det med det samme, fordi han har tillid til, at jeg vil have ham i den rigtige retning. Jeg vil hjælpe ham. Så derfor gør han det. Han negligerer hans egen begrænsende overbevisninger. Han negligerer hans egen frygt, og så gør han det alligevel. Hvilket så resulterer i 1,5 måned senere, da Lukas han startede fra komplet 0. Nu står han til at kunne sige hans næsten fuldtidsarbejde op. Det kan han sige op lige om lidt. Nu har 1,5 måned senere. Det er et real life eksempel. Lad mig prøve at demonstrere det for dig her.
Okay, vi har person 1, og vi har person 2. De vil begge to gerne starte noget online, og de booker begge to et møde med en person, som kan hjælpe dem. En eller anden form for mentor. Person 1 tænker, hvad nu hvis jeg bliver scammet, og vælger så ikke at købe en mentor. Og person 2 derimod vælger at købe en mentor, og så kan vi prøve at se forløbet her. Person 1 tænker, fuck, måske skulle jeg have gjort det alligevel. Måske skulle jeg rent faktisk have taget handling alligevel. Men på den anden side, så tænker person 1 også, hvad nu hvis alle online bare er scammer, så det jeg har set i tv, det er rigtigt. Så person 1 er meget ambivalent. Hvorimod person 2 siger, jeg lærte noget, men det var ikke lige det, jeg ledte efter. Altså, det var faktisk ikke det, jeg ledte efter. Jeg følte faktisk lidt, at jeg spildte mine penge. Men jeg lærte noget. Person 1 arbejder stadigvæk samme job. Og person 2 køber en ny mentor. Fordi rationalet bag det her er, at hvis jeg lærte noget fra den første, og jeg lærer noget fra nummer 2, så kan det være, at jeg kan kombinere de to ting til rent faktisk at skabe noget for mig selv. Fordi jeg har trods alt lært et eller andet. Så nu køber jeg en ny en, og så ser jeg, hvad der sker derfra. Og så bruger jeg det her momentum, bruger den her nye viden til at skabe for mig selv. Person 1 tænker, måske burde jeg prøve at booke et nyt møde med en. Altså, jeg arbejder stadigvæk samme job, jeg er meget træt af det her. Måske burde jeg booke et nyt møde med en. Men når person 1 kommer på opkald med personen, som kan hjælpe dem, så tør person 1 stadigvæk ikke at investere. Fordi, hvad nu hvis han er en scammer ligesom den sidste? Fordi kan du huske det, vi talte om tidligere? Vores handlinger bekræfter vores overbevisninger og gør dem endnu stærkere. Så den her handling, som person 1 tog med ikke at investere i en mentor, fordi at person 1 var bange for, at det var en scam, det forstærkede bare overbevisningen, så næste gang han sad på et møde, så var det den overbevisning, der sad fast i ham. På samme måde som hvis jeg går op på vippekanten og siger, jeg er for bange til at hoppe, jeg går ned igen. Næste gang jeg går op på vippekanten, så er jeg endnu mere bange for at hoppe. Så er det endnu sværere at overkomme det her, fordi det har forstærket min overbevisning. Og person 1 ender med at tænke, der må der være en måde, jeg kan slippe fri fra mit arbejde. Det kan ikke passe det her, men fejler og indse, eller glemmer at indse, at muligheden har været der. Det var din begrænsede overbevisning, der holdt dig tilbage. Imens så person 2 siger, let's go, mit første 10.000 kroner i måneden, siger sit deltidsarbejde op, og siger til sidst, jeg er fandme glad for, at jeg tog springet dengang, på trods af, at det ikke var det, jeg ledte efter, på trods af, at jeg følte, at jeg spildte mine penge lidt, fordi ellers var jeg jo ikke endt her. Og det tror jeg også illustrerer meget godt, det her med, at fejlfyldt handling er markant bedre end ingen handling. Fordi det er langt bedre, at du tager 10 handlinger, laver 3 fejl, fordi du har stadigvæk lavet 7 gode handlinger, frem for at du tager ingen handlinger og er samme sted. Okay, og lad os prøve at tage nummer 2 eksempel. Jeg er bange for at tjene penge hjem igen. For at jeg ikke kan tjene penge hjem igen. Jeg har brug for en garanti. Det skal lige siges på, at det er helt normalt. Gerne vil føle sig sikker i sin beslutning. Okay, hey, hvis du ikke var det mindste bange for at tage sådan her beslutninger, så er du nok ikke menneske. Så skulle jeg til at tjekke din puls, så var der noget helt galt. Okay, og jeg har selv været der. Men der, hvor du udvikler dig, det er, når du indser, på trods af, at det er menneskeligt at føle den her frygt, så er det ikke det mindset, som der gavner dig mest. Og derudover, hvis du går ind til en coach eller et hvert nyt eventyr i dit liv, og tænker, at du er bange for, om det ikke lykkes, så er det forkerte fokuspunkt. Lad mig prøve at give dig et eksempel. Hvis jeg går ind til en fodboldkamp og lige fra start fokuserer på at tabe, så er der større sandsynlighed for, at jeg taber. Og prøv at du har sikkert oplevet det her i dit eget liv. Når du har købt et nyt par sko, eller når du har købt en ny bil, eller dine forældre har købt en ny bil, så har du formentlig set den ting mange flere gange. Altså du har købt de her nye Jordans, hvad ved jeg. Du ser lige pludselig mange flere folk, der har præcis samme sko. På samme måde, du køber en ny bil. Du lægger lige pludselig mærke til, den her bil, den er overalt. Det er som om alle har den her bil. Det er fordi, det vi fokuserer på i vores hjerne, det der bliver bevidst for os, det lægger vi mærke til andre steder. Så når vi fokuserer på, hvad sker der, hvis jeg fejler, så ser vi tegn på, at vi fejler. Hvilket med at gøre, at vi tror, at vi ender med at fejle, og derfor giver vi op, før vi overhovedet når i mål. Og så, altså når Ronaldo går ind til en fodboldkamp, tænker han ikke på, hvad der sker, hvis han taber. Ronaldo, han hjernevasker sig selv til at tro på, at hver kamp bliver en win. Så vi bliver nødt til at få den her vindermentalitet. Derudover så skal vi også forstå at søge en garanti generelt i alting, når der ikke er nogen garantier her i livet. Det er at frelægge sig selv ansvaret, og det er at misforstå, hvem der har indflydelse på, om du lykkes. Lad mig prøve at præsentere dig for en kontrolsfære. Vi har ting, der er inden for din kontrolsfære, og ting, der er uden for din kontrolsfære. Og det er ting som, om nogen svarer på din besked. Det er uden for din kontrol. Din alder, din genetik, hvem der er præsident i USA, vejret, hvad andre folk tænker, naturkatastrofer. Det er alle sammen uden for din kontrolsfære. Til gengæld så har vi ting, der er inden for din kontrolsfære. Og det er ting som din krop, din mentalitet, dine overbevisninger, din økonomi, og sidst, men ikke mindst, dine resultater. Så lidt ligesom et fitnesscenter, så er en coach, du køber adgang til, blot et redskab. Det er ikke en magisk pille, det er ikke arbejdet, du skal lægge i, og det er ikke resultaterne, du forventer ud af det. Det er noget, du kan bruge til at skabe resultaterne. Så når du begynder at forstå, hvordan det her det reelt set hænger sammen, så lyder spørgsmålet lige så skørt, som hvis jeg spurgte fitnessreceptionist, at det garanterer, at jeg kommer i form. Fordi receptionisten vil jo kigge på dig og sige, hvad mener du? Altså, hvis du dukker op hver dag og træner og spiser godt og sover, ja, så får du muskler. Og det er præcis det samme med en coach. Fordi nøjagtigt med en coach, du kan have den absolut bedste coach eller det bedste fitnesscenter, men hvis du ikke lægger arbejde i, så får du ingen resultater. Omvendt kan du også have det værste fitnesscenter eller den værste coach, men hvis du lægger en ekstra indsats i, så får du resultater uanset hvad. Der skal ikke mere til nogle håndvægter, nogle push-ups, før du kan få en flot krop.
Og på samme med en coach, der skal ikke mere til en lidt guidance og en masse work fra din side, for du får resultater. Så derfor igen vil jeg gerne understrege, i virkeligheden skal vi vælge vores coach ud fra disse 2 parametre, og udelukkende disse 2 parametre. 1. Har de resultater, jeg gerne vil opnå? Og 2. Hvad er deres værdier? Kan jeg lære noget fra den her person? Kan jeg spejle mig selv i den her person og den persons historie? Okay. Og i virkeligheden, så når vi snakker om det her, så snakker vi også om at gå fra version 1.0 af os selv til version 2.0 af os selv. Altså version 1.0, der kommer med undskyldninger, der frelægger sig ansvar og siger, prøv at jeg har ikke tid. Det er for dyrt det her, det kan jeg ikke eksekvere på. Jeg kan ikke lykkes med det her, jeg har ikke penge nok til det. Men det vi fejler at indse, det er, at det her det er også at frelægge sig ansvaret. Jeg har ikke tid til det. Prøv at høre, der er de samme 24 timer for alle mennesker. Altså det handler om at lave tid til det. Og sandheden er bare, at version 1.0 lever et liv, hvor det er, at de overlever dagen i stedet for at leve den. Siger han vil være fri, men møder træt på arbejde hver dag. Skyder skylden på andre og venter på held. Scroller TikTok og får motivation. Man kan stadigvæk ikke noget ved det. Tvivl og undskyldninger styrer beslutningerne. Træner i perioder, men giver hurtigt op. Føler sig udenfor, misforstået og fastlåst. Drømmer stort, men tænker småt. Tjekker Instagram og bliver mere tom ind i. Forbruger mere, end han skaber. Prøver at gå i seng med hovedet fyldt af tvivl og uforløst potentiale. Altså sådan, det er det her liv, man lever, når man er version 1.0 af sig selv. Og man kommer med de her undskyldninger. Man har den her offermentalitet. I stedet, det vi gerne skal have dig op til, det er version 2.0. Hvor der du siger, det handler om prioriteringer, det handler ikke om tid, vi har alle sammen den samme tid. Jeg finder penge i stedet for, jeg har ikke penge. Prøv at du bor i Danmark, du er født i Danmark, du kan sagtens finde penge. Jeg kan huske, da jeg startede, der sad jeg og hentede ind for folk via Rema 1000's app, og tjente alt mellem 100 og 500 kroner om dagen for at få flere penge, som der var at kunne investere mig selv. Altså du kan altid finde løsninger, du kan klippe folks hæk, prøv at du kan få et deltidsarbejde. Det handler om din mentalitet, om du er villig til at finde løsningerne. Og version 2.0 der selv finder altid en løsning, fordi at han eller hun er så fastsat på, jeg skal nå det her mål, så jeg finder en løsning. På samme måde som da Elon Musk han får en raket til at flyve fra jorden og lande på den igen, der siger han, prøv jeg er fucking ligeglad med, hvor mange penge det koster. Jeg er fucking ligeglad med, hvor mange gange jeg fejler. Jeg får det her til at lykkes, uanset hvad. Og det er lykkedes. Den eneste forskel mellem geni og en mand, der er benegal, det er, at geniet bliver ved og ved og ved, indtil han beviser, det er umuligt, det er muligt. Okay? En person, eller version 2.0 tænker også, det her, det er ingenting, det koster ingenting sammenlignet med det, jeg kommer til at tjene. Og version 2.0 tænker også, jeg kan alt, jeg sætter mig for. Version 2.0 lever et liv, hvor han står op med en ret ryg og retning i livet. Bruger hver dag som en chance for at blive skarpere, fordi hver dag er vigtig for ham. Skaber resultater fysisk, mentalt, økonomisk. Dropper undskyldninger og tager action, også når det er hårdt. Tager 100% ansvar, også når det går ondt. Ved at han kan lære alt, hvis han vil det nok. Se i spejlet og virkelig mærke, at den her følelse, den er uvurderlig. Jeg er i gang med at blive ham, jeg engang kun turde drømme om. Bygger noget større end sig selv, føler sig stærk, fri og fokuseret. Folk de begynder at spørge, hvad laver du egentlig? Hvad har du gang i? Hvad arbejder du med? Hvordan gør du det der? Altså fordi folk de kan se, at du gennemgår en enorm udvikling, og det er det, vi skal have op til. Så et godt trick til det her, det er at tænke, hvad vil min rollemodel gøre? Og det er også årsagen til at nævne Cristiano Ronaldo tidligere, fordi der er mange, der har Cristiano som en tidligere rollemodel eller nuværende rollemodel. Fordi LeBron James og Cristiano Ronaldo, det er det, man kalder internationale A-spillere. Altså de spiller A-game, både mentalt, men også selvfølgelig sportsmæssigt. Og den eneste forskel mellem dig og dem, det er, at de har taget nogle handlinger, som du ikke har. Lige præcis med sport, der kan selvfølgelig være nogle genetiske fordele, men det vi skal forstå, det er selv, så længe du ikke er handicappet, så kan du stå sig med hvilken som helst genetik, så kan du komme op og spille et eller andet professionel sportsgren, hvis det er, du lægger nok arbejde i. Og det er de her, de har gjort. Altså, man hører LeBron James, han har mødt ind på basketballbanen 3 om morgenen for at stå og skyde bolde, altså for at stå og skyde 3-pointsskud. Fordi han lagde arbejde i, det gjorde så, at han kunne blive verdens bedste. Så når der du står for større eller mindre valg i dit liv, så skal du tænke, hvad vil min rollemodel gøre lige nu? Hvordan vil han agere? Og så agere ligesom ham, fordi det er den eneste måde, vi kan komme herop. Og jeg lover dig for, at du kommer ikke til at fortryde det. Så hvis vi prøver at tage den her, hvad vil Cristiano Ronaldo sige? Vil han sige, jeg er bange for, om jeg lykkedes? Eller vil han sige, det er bare et spørgsmål om tid, før jeg lykkedes? Vil Cristiano sige, jeg har ikke tid til det? Eller vil han sige, jeg laver tid til det? Vil Cristiano sige, jeg har brug for en garanti? Eller vil Cristiano sige, jeg er min egen garanti? Hvis jeg begynder på det her, så får jeg det til at lykkes. Vil Cristiano sige, det bliver mega svært? Eller vil han sige, jeg kommer til at udvikle mig massivt, fordi jeg kommer til at løse udfordringer, jeg ikke har løst før? Vil Cristiano sige, det er ikke det rigtige tidspunkt? Eller vil han sige, der er aldrig et rigtigt tidspunkt? Jeg gør det nu, fordi time in the market beats timing the market. Og det her, det gælder også med forretning. En hver hobby eller geschæft, som du kunne tænke dig at blive dygtig til. Altså jo længere tid du bruger på det, også selvom det kun er med 10% effort fra start, så har du et bedre startpunkt, hvis du har givet den lidt fra start, kontra hvis du venter, og så starter med 50 eller 100%. Vil Cristiano sige, jeg hader at fejle, eller vil han sige, hver fejl gør mig stærkere? Vil han sige, det er ikke fair, eller vil han sige, det er mit ansvar, uanset omstændighederne?
Okay, hvilken mentalitet tror du, der fører dig til det liv, du bliver gladest for? Og jeg vil ved min hest og min livsopsparing på, at det er version 2.0 mentaliteten. Hvor du dropper offermentaliteten. Du tænker, prøv at uanset omstændighederne, så får jeg det her til at lykkes. Så tager jeg komplet ansvar, jeg får det her til at lykkes. Uanset hvad andre tænker, så får jeg det til at lykkes. På samme måde som Elon Musk han har gjort. Synes hvad du vil om ham personligt. Men han har gjort noget andre folk, de troede var umuligt. På samme måde, det jeg føler, jeg har skabt, det var, mine forældre, de troede heller ikke, det var muligt. Men det er muligt, fordi jeg kunne se det for mig. Jeg blev ved med at tro på det. Så hver gang jeg fejlede, så jeg det som et fejl tættere på et win. Og det er det, vi skal have dig til at tænke. Så et godt trick, det er netop at tænke ind i, hvad vil min rollemodel gøre? Og så virkelig sørge for, at når du står over for udfordringer, du står og bliver bange, du bliver bekymret, så virkelig forstå, at der er ikke nogen garanti her i livet. Prøv at det er meget bedre at lave fejlfyldt handling, end det er at tage ingen handling. Og når du er bange for at tage det næste skridt, så er det egentlig bare et tegn på, at du udvikler dig. Fordi hvis det føles komfortabelt, så er det ikke ude af komfortzonen. Og vi ved alle sammen godt, at mennesker udvikler sig kun ude for komfortzonen. Så det var lige den mindset-video her. Jeg håber, at det kunne gavne dig massivt, fordi jeg ved, det var i hvert fald noget, jeg havde massivt brug for. Og det var der, mit liv begyndte at ændre sig. Det var der, jeg begyndte at tage mindset seriøst. Så tag det her ekstremt seriøst, og skriv ned i kommentarsporet, hvad du synes, der var det største takeaway fra den video her. Du er også velkommen til at skrive, hvis du har nogle spørgsmål på Instagram. Der hedder jeg Emil Tanggaard med 2 i'er. Ellers så selvfølgelig like, hvis du fik noget af videoen. Subscribe, hvis du kunne tænke dig at se mere indhold ligesom det her, og salg og forretning. Og så ellers giv den gas, og så sørg for at blive version 2.0 dig selv. Vi tættes ved.